Denne Fendt er en populær arbejdshest i brug på mange gårde, men belysningen er ikke state of the art, kunne bruge en opdatering. Til dette formål tilbyder Granit et stort udvalg af linje 1 armaturer, hvormed du hurtigt og nemt kan konvertere en lang række traktorer. Som vi kan se, er udseendet heller ikke dårligt. Traktoren ser mere moderne ud. Nogle af forlygterne passer uden at skulle justere noget. På et eller andet tidspunkt eftermonterer vi et specielt stik. Fronten er færdig, nu kommer baglygterne. Her har du brug for en lang arm og behændige fingre. Han kan gøre det. For at lave en rigtig test, ud i mørket. Vi sammenligner en traktor med konventionel halogenteknologi og en traktor med friske Granit linje 1 forlygter. Det er et lyspære-øjeblik. Du kan se det rigtig godt ovenfra. De gamle halogenforlygter har ikke en chance mod de nye Granit linje 1 forlygter.